og velkommen til den her video. I dag holder vi Sofias fødselsdag, så vi skal afsted på den kinesiske restaurant om lidt, men inden da vil vi lige åbne noget fanpost. Vi har været så heldige at få fanpost fra Emma og Katrine, så det pakke vil vi åbne nu. Så er der fanpost, og hvem er det fra? For Emma og Katrine. Ja. Og hvorfor er I så fine tøj, Sofia? Ja. Altså, fordi jeg beholder min fødselsdag på den kinesiske restaurant. Det gør vi. Og det er sødt far, at dit hår, men den ene er altså faldet ned, skat. Ja, det var meningen, at det skulle være to klolde. Nå. Ja, hvad siger Malle? Det er ikke Sofias rigtige fødselsdag. Nej, hun har først rigtig fødselsdag på fredag. Så jeg også beholder min fødselsdag. Holder det bare i dag? Ja, det men det kommer. Men må fortælle, hvor mange gæster der kommer. 16 bliver vi. Mm. Hey? Så vidt jeg har regnet. Ja, og jeg får gaver, så det ikke er min rigtige fødselsdag. Ja. Nå, nu skal vi have en fanpost, og det er fra Emma og Katrine. Ja. Spændende, spændende, spændende med den kasse der. Det er først og stor. Stor kasse, hva'? Åh, den er stor. Wow. Wow, det tror jeg, pigerne... Ej, hvad er der meget nede i? Hold da lige ferie. Så optager vi videre. Mm-hmm. Og... Det må være Emma og Katrine. Ja, det må det være. Ja. Det er os, der har sendt det hele. Åh, tak Emma og Katrine. Tusind tak. Emma og Katrine. Rigtig sødt af jer. Og ser I søde. Der er fuldt pakket den kasse der. Hold da op. Det tager dig hele dagen at komme igennem alt det fanpost. Må vi ikke se, hvad står på brevet, inden du åbner igen? Til Sanne Ville Family fra Katrine og Emma. I må godt læse den her på YouTube. Nå, det gør vi. Jamen, så åbner du den. Ja. Hold da op. Der er så meget. Tusind tak, Emma og Katrine. Nej, der er kager på. Ej, hvor hyggeligt. Kære Sanne Ville Family, vi er to piger på 12 år. Vi har fulgt med, siden I havde 22 abonnenter. Hold da op, det er lang tid siden. Ja. Vi hedder Emma og Katrine. På Instagram hedder vi Katrine. Punktum 6.a og Emma HL 210. Står der 2106, ja. Tror jeg, der står. Håber, I bliver glade for de ting, vi har købt til jer. Håber, I kan bruge alle tingene. Og håber, I bliver glade for alt det nye, når I flytter. Vi var lidt stressede, fordi vi var i gang med alt det med fanpost, men vi tog os sammen og fik det lavet færdigt. Vi elsker jeres videoer, og vi glæder os til at se jeres nye hus. Vi er mega glade for, at I vil lave så mange videoer. Vil I lave en / flere videoer, hvor I laver flyttevlogs? Vi elsker din blog, Sanne. Ej, tak. Vi elsker jer alle. Kærlig hilsen, Katrine og Emma. Åh, tak, Katrine og Emma. Tak. Og ja, vi vil gerne lave flyttevlogs, når vi flytter. Mm-hmm. Helt sikkert. Det vil vi gerne. Det gør vi helt sikkert. Vi stopper jo altså ikke med at lave videoer, fordi vi flytter. Så har de tegnet vores bogstaver inde i hjertet, der holder i hånden. Sødt. Er der flere kort? Hold da op. Hvad står der her? Til Sanne Ville Family fra Katrine og Emma. I må ikke læse det højt på YouTube, fordi der står private ting i brevet. Okay, det så slukker jeg altså lige videoen et øjeblik. Men det så står også noget, det der så til fire fra Emma og Katrine må åbnes nu. Nå, så gemmer vi den, til vi har slukket kameraet, ja. Ikke? Og det er godt, at skriver, hvad man ikke må læse højt, for så tror vi jo, det er noget, I gerne vil have, vi læser højt. Nå, det er til Sofia. Ej. Jeg kan ikke se, hvad det er. Hvad er da det? Det er fødselsdagskort, ikke? Ej. Men en kæmpe stor muffin. Men en kæmpe muffin med et flag. Må jeg se? Der står, kære Sofia, tillykke med fødselsdagen, når I kommer til dagen. Vi elsker din YouTube-kanal. Og tillykke med de 7 år. Hold da op, hvor er det gået helt vildt stærkt. Vi elsker dig. Vi håber, du bliver glad for alle de gaver, du får af din familie, venner og os. Håber, du får en fantastisk og en rigtig hyggelig dag med gaver og kage. Med venlig hilsen, Emma og Katrine. Nå, hvor sødt. Ej, hvor er det sødt. Jeg er ikke blevet 7 år endnu. Ikke nu. Nej. Det skriver også, når du bliver 7 år, så skal du have tillykke, ikke? Det var altså sødt. Tusind tak. Tusind tak. Jamen, jeg tror altså lige, at jeg tager alt det her op. Jeg har taget
gaverne op. Hold da op, se Emma også. Og Katrine. Nogle flotte poser. Det er næsten som om det er juleaften. Hold da op, der er mange. Ja. Men nu ser vi lige, hvad der er i. Jeg tror lige, vi tager lidt ud af gangen. Der står på, hvad gaverne er til, fordi jeg tror. Ja, du læser på. Du kan dele ud. Ja. Vi lægger lige den her lidt ned, hvis ikke vi ødelægger den der ice cream. Det er til Mason. Nå, det må vi så tage med i dag til Mason. Yeah. Nå, tak. Ej, hvor sødt. Tusind tak. Ja. Der står der til Sofia og Mel. Det er til deling? Ja. Og må jeg åbne den? Amalie fra Katrine og Emma. Må jeg åbne den, Amalie? Det kan være, vi skal pakke dem, eller finde, fordele dem alle sammen. Ja. Ja. Så der. Det her er til Stine. Stine, Thomas, Amalie og Sofia. Nej. Ja. Tak. Nå, hvad står der på der? Det er Masons trøje. Nej, der står Mason her. Der står ikke noget på den. Der står. Den er nok til deling til jer to. Ja, det tror jeg. Ej, hvor er der mange gaver. Hold da op. Tusind tak. Emma og Katrine, jeg har haft så travlt. Er det til dig? Jamen, jeg tror, det er en kæmpe hoppebold. Det der er ikke til mig. Det er til mig. Ja. Er du gæld? Hold op, jeg ved godt, hvad det der er. Det er mørk chokolade. Det ved du da ikke. Så er der en der med det. Det tror jeg. Susanne og Thomas, vi må se, hvad det er. Hold op. Det er som juleaften. Jeg troede det. Det er mørk chokolade. Hold da op. Det er alt for gæld, hva? Ja. Der står ikke noget til mig. Ja, ved du hvad, der kommer nok nogen til dig. Skal vi se. Til mig? Mel. Hold da op, hva? Så er der nok nogen til dig hernede, skal du se. Sikke med gaver. Så kan jeg tage den ene pose hernede bagefter. Ej, prøv at se, hvor der er hernede. Der er en til. Så er der en til hver. Så jeg tror, alle det her, skal. Skal jeg så ikke tage den der til Mason, så vi kan lægge Mason til? Det er LOL. Tror du? Ja. Ej, hold da op. Så lige tak til Emma og Katrine. Ja, det er jo ligesom juleaften. Det er det her. Ej, det er det, du ønsker dig, Sofia. Nej, jeg havde kun. Nu håber jeg ikke, at de vil have, at vi skulle åbne den på Sofias rigtige fødselsdag, Thomas. Nej, det tror jeg ikke. Jeg håber, det er okay, vi åbner det nu. Jeg tror, det er spændende på, at vi åbner. Ja. Jeg tror, det er okay. Jeg tror også, det er okay, vi åbner nu. Jeg lægger altså mine fingre og åbner mit fingre. Nej, jeg åbner nu. Hold da op. Jeg vil gerne åbne. Ej, må se, hvad der er i. Ej, men legetøj, Sofie, det er jo ligesom om du... Din fødselsdag er allerede startet. Men vi holder jo også din fødselsdag i dag. Ja, vi gør. Ja. Hold da op, hvad er det, mand? Ej, jeg tror, det er slik. I lidt Ariel. Ej, men det kan også være, at du får sådan en. Hvad tror du, det her er? Det er den, der gør det. Jeg tror, du får det samme. Og husk at sige tak og være taknemmelig, ikke? Det er så sødt. Tænk, hvis Emma og Katrine har brugt alle deres lommepenge. Nej, hvor fint. Men jeg har fået den samme. Hvad står der på slikken? Men jeg har fået lilla. Eller på. Til Amalie fra Emma og Katrine. Nej, tak. Ej, hvad er de søde? Det var Amalie, hun. Hvad er der i? Jeg har det slik i. Sofia, det hører til det her. Det her, det hører til den. Ja, det ved jeg. Jeg har bare fået den før. Ej, nogle gode gaver. Hold da lige. Der står til mig. Ej, jeg tror, det er en god bog. Du skal samle papiret. Jeg tror, det er en bog. Prøv at se, hvad jeg har fået den. Hold da ferie. Nej, jeg har fået en DVD. Ej. Ej. Hvor er du heldig. Ej. Det er vores delingsgave. Ej, hvad er det? Det er vores delingsgave. Er det sødt. Og se. Garn. Ej, jeg elsker garn. Ej, det er virkelig blødt. Ej, hvad er det blødt. Og det er sjovt, der står Emma. Hvad er det sødt. Ja, den ene pige hedder Emma, og den anden hedder Katrine. Ja, prøv at se, der står Emma. Ej, hvad er det så? Det er forskellige, man kan få. Ja, det ved jeg. Der er faktisk også en, der hedder Emma i skolen. Ja. Åh, jeg har fået min grønne slim. Øj.
den venter vi lige med åben lidt. Du kan læse, hvad der står på den, Sofia. Jamen, der står Sofia. Ja, vi skal ikke åbne dem nu. Det er senere, ikke også? Men hvor er det sødt, ja, Katrine og Emma. Og det er Amalies yndlingsfarve. Der er en masse ting til din pony der. Jamen, hold da færdig. Wow. Jeg har fået en chokkensbog. Hej. Det er som om, det er din rigtige fødselsdag, Sofia. Ja, en Shopkins. Ej, Shopkins. Det er et hjerte. Ej, det er det til at skrive i. Det kan være en dagbog, måske. Ja. Det kan være et hjerte. Ja. Ej, hvor fint. Må vi prøve at se? Wow, altså Emma og Katrine, ja, det er så vildt. Tusind tak. Jeg håber ikke, I har brugt alle jeres lommepenge på os. I skal i hvert fald have tusind tak for alle de gaver. Bare hold da op. Ej, det er så fint. Anna er så best friends forever, står der. Ja. Åh, der står bedste venner for evigt. Ja, jeg har fået den her. Ej, den er den elsker. Skal vi se, hvad der er inde i? Ja, ja. Jeg kan være sådan. Jeg tager lidt papir her. Hold op, hva? En gaveregn med gaver, hva, Sofia? Jeg har fået hende her. Og se, ej, hvor hun smuk. Skal du ikke have hende med på den kinesiske? Jamen, jeg får hende. Ej, hvor er de flotte. Jeg kan godt lide de her nederdele på. Det plejer de ikke at have. Jo, det plejer. Gør det? Ja, ja. Det plejer. Ej, hvor er de fine. Det er bare fordi, det har nogle andre. Jeg vil ønske, at jeg fik dronningen. Nå, men det kan være næste gang. Nå, ja. Specielt. Ja, oh, er du søde. Det er så sjovt. Ej, Oreo, det elsker du. Det er jeg. Jeg har fået Oreo chokolade. Kan du sige tak? Der står til Malle fra Emma og Katrine. Hold da. Mike, lige nu, du er også rigeligt. Du har også åbnet rigeligt. Nu skal vi vist også lige se, hvad der er til os her om lidt. Jeg tæller lige. Jeg tæller lige for mig. Det er, hvor jeg har fået 1, 2, 3. Det er så vildt. 4, 5. 6, 7. Og Lion Peanut Bar. Jeg har 1, 2, peanut. 3, eller 1, 2, peanut. 3, 4, 5, 6. Jeg får 6 gange. Ej, hvad er det vildt. Nej, 1, 2. Jeg bliver helt forvirret, Thomas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ej, du har i hvert fald fået mange ting, ikke? Ja. 7, 8. Ja, 8. Det er så vildt. Ej, kan du sige tak? Du fik også chokolade. Jeg skal tage min anden. Der var en stor klem herovre. Hold da op, det er nok en bog. Jeg har fået Sofia, hun har fået det. Det er så sødt. Nej, jeg har fået en DVD, så den var en bog. Hold da op. Ah, men det er jo alt for galt. Husk at sige tak til Emma og Katrine. Hvorfor er Barbie? Åh, hvor er den flot. Barbie er feernes hemmelighed. Fordi at far dengang, hvor at vi ikke kunne se det der, fordi at, den der var i stykker, så kunne vi jo bruge det her DVD. Ja, det er rigtigt. Og der er DVD i dit fjernsyn. Ja. Ej. Alle har DVD i sit fjernsyn, så det passer perfekt. Der er den der elefant i. Hvor er det sødt. Ej, vil du ikke prøve at åbne den lille krukke, så vi kan se, hvad der er i den? Jo, men der er slik i. Så bliver der også helt sjovt for den, og så kan du få den med. Jamen, det er også det. Nej, det er godt, det er fint. Jamen, far, det er fordi, det er også hendes. Det er min. Guldmønter. Ej, og din yndlingschokolade, den røde er også din yndlingschokolade? Og det er også mors. Er det sødt? Nej, det er min. Ja, det er mors yndlings. Hvor er det sødt. Nå, nu skal vi lige åbne lidt her. Er der mere? Hold da Shopkins bog. Ja, jeg tror det er Shopkins bog. Hold da op, smager det godt. Ej, Sofia, nu kan du da ikke spise kinesisk mad i chokolade, hva'? Kinesisk? Kinesisk mad. Jeg skal have sushi, skal jeg lige tage det her. De har været på Joe and the Juice. Ja. Det er også et godt sted. Jeg tror lige, at du sagde, at Sofia spiser kinesisk mad. Nej, hun spiser chokolade. Det er nu i hvert fald. Ej. Ej, det var fuldt. Nej, hvor fint. Best friends for ever. Skal vi se, hvad jeg får i den her? Ja, selvfølgelig. Vi kigger med. Må jeg næste åbne denne her? Ja, hvor står der på den? Susanne og Thomas fra Emma og Katrine. Må jeg åbne den for jer? Ja, synes du ikke, du har åbnet den? Nej, jeg har. Kan du så være så smagt
chokolade. Ej, det er så godt. Ej, hvor er det sødt af jer. Emma og Katrine. Ej, det er lækkert. Tænk, I kunne gætte, at vi elsker mørk chokolade. Ja. Tusind ej, tak. Ej, hvor fint. Hvad? Jeg elsker vi oven på vores skær om morgenen. Hvor er det sødt. Tusind tak. Tusind tak. Wow. Sikke med legetøjmaler. Du har slet ikke fødselsdag, Malle. Nej. Hvordan er det for fanpost? Og hvordan er det at have fans, Sofia? Du skal lige tykke munden. Du er nødt til at lige tykke munden, skat. Nej, du kan svare, når du har tykke munden, skat, og ikke svin kjolen, for den skal du have på i dag. Og imens skal far lige åbne, så spørger jeg om det, når du har tykke munden, ikke? Nej, det er til mor og far. Nej, nu er det far, der åbner, fordi de vil gerne have, at vi også åbner lidt selv, tror jeg. Du har vist åbnet rigtig. Du kan lege lidt med dit legetøj. Jeg har fået det samme, så de har bare gul, og jeg har lille. Ej, hvor er det fint. Nu bliver mor glad. Gør jeg? Ej, hvad har vi nu fået, Emma og Katrine? Ta-da. Ej, det er min yndlings. Ej, hvor er det sødt. Tusind tak. Ej, tusind tak. Hvor er I søde. Skal den ikke ligge herovre med mig? Jeg passer på det. Så bliver den jo spist. Nej. Det er en chokolade, det kom med. Nå, det var da også sødt. Husk lige at tykke munden, for jeg har nogle spørgsmål til jer. Jeg synes, det er hurtigt, der bryder noget ind. Hey, med legetøj, hva? Og så er der en her. Det kan være, at Malle kan åbne den. Det er til Sanne, Thomas, Amalie og Sofia. Det er til os alle sammen. Så lader Sofia åbne den. Nå, det er hendes fødselsdag. Okay. Hold da op. Hvad er det? Hvad er det? Jeg tror godt, jeg ved det. Må jeg gætte? Ja. Jeg tror, det er te. Det er det. Ej, hvordan kunne I gætte? Ej, hvor er I søde. Vi elsker te. Og Maja Sofia elsker faktisk også te. Så du har godt, I skrevet vores navn på. Earl Grey tea. Sofia. Ej, hvad er det? Så sødt af jer. Tusind tak. Ja. Det er rigtig sødt. Det er altså nogle søde piger. Hold da. Ej, hvor er det sødt. Ja. Okay. Fordi at Sofie, hun elsker Lilla, og jeg kan jo bare bevæge. Der er lige dit skræm herovre, ikke? Hold da op. Der er også gang i en legegang herovre. Der er også det er svært at vælge, far, når der er så meget slik og cola. Og... Men husk lige at tykke munden, Sofie, for jeg skulle spørge dig om noget om lidt. Jeg sagde, hvordan er det at have fans og få fanposter med? Sofie, hvordan føles det? Det er rigtig sjovt. Ja? Det er sjovt at lave. Ja. Og så er det sjovt at lave video. Er det ikke også helt vildt, at der er nogen, der har lyst til at give os gaver? Jo. Som bruger deres lommepenge på at forkæle os? Det er da sødt. Hvad synes du, Malle? Hvordan er det at få fanpost? Godt. Hvordan er det at blive genkendt på gaden? Det er dejligt. Ja, det er nemlig meget sjovt, ikke? Sjovt. Og vi har bare det sødeste fans i hele verden. Og tusind tak, Emma og Katrine. Men vi skal også åbne, der er også noget til hundene. Ja, prøv at se her. Til Carla og Milla. Til Carla og Milla fra Emma og Katrine. Kom, så er magisk, at vi vidste noget. Det er fordi, at den her minder lidt om den, jeg har. Og den her bare lidt mindre, så kunne det være babyen. Ja. Nå ja. Ja, rigtig. Hold jeg har faktisk den samme. Ja. Skal vi prøve at se, hvad der er til hundene her? Skal vi se, hvad der er til hundene? Hvor er det? Nå, mangler du en? Nå, okay. Det kan være, at Sofia kan åbne den til hundene, så imens du kommer. Vil du det? Jeg tror, jeg gerne hun vil. Jeg tror, det er bare sådan en. Det er ikke noget færdigt. Jeg tror, det er hundemad. Det er ikke noget færdigt. Hvor er det? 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 Det fløj ud af den, Malle. Voilà. Voilà. Ej, hvad er det sødt. Ej, det er jo hundekik. Sådan en stor S, tror jeg aldrig, de har fået før. Nej, det har de aldrig haft. Og heller ikke de her godbidder. Nej. Tusind tak, fordi I har tænkt på os alle sammen. Det bliver så spændende. Og jeg glæder mig så meget til at kalde på Carla og Milla og prøve at give dem af. Så skal vi ikke lige kalde på dem? Jo, lad os lige. Okay. Så kan vi prøve at give dem de nye godbidder. Ej, hvor sødt. Oh my God. Amen, hvor er det blødt, det garn. Hold da op. Er det ikke den, du har fået? Ja, ej, nu kommer hundene. Ja. Nej, kom her og sid, Carla og Milla. Amalie og Sofia, nu skal jeg lige se, hundene får en godbid. Så, her. Herovre, skat. Ja, så kan I sit her. Kan de lide dem? Det er mig. Oh, hvad du spiser? Hvad? Ja. Jeg tror, når gammel jeg spiste benen, hun fik lige før. Nå. Skal jeg ikke kløje sig det med? Nå. Nå, I er god til at sidde. Det er også for mig. Du kan prøve lige om lidt. Du kan prøve lige om lidt. Og det er for Emma og Katrine, hun. Ja,
Ej, tusind tak. Det kan de altså godt lide. Det kan jeg se, Humilla, hun står og tykker den ude på køkkengulvet. Skal du også prøve? Nej, skal vi prøve? Og så skal jeg lige kalde hundene her, så jeg kan optage. Hunde, ja. Hun skal lige tykke den, hun har. Det er fordi, at mor, jeg ville gerne lave sådan, at Mella, hun skulle lave sådan noget. Så sit. Sit for den, jeg kunne have. Sit. Og så vil hun have dykket den. Sit. Ja. Carla gider ikke spise, ikke? Nej, de kan ikke nå det. Jeg tror, de bliver stressede over, de allerede får en til. Det er Mette. De har lige været ude og tygge et baconben. Ja, de kan slet ikke nå at tygge til meget. Nå. Nu tror jeg, vi slutter den her lange, lange fanpost-video af. Men det er klart, med alle de dejlige gaver, vi fik af Emma og Katrine, så tog det lidt tid med den her video, men så er der jo meget mere at se på for jer andre. Men tusind tak, Emma og Katrine. Tak, fordi I så med. Tak for det, så. Og så tak til Emma og Katrine. Tak, Emma og Katrine. Hej, fint med. Og tak til Emma og Katrine. Tak, Emma og Katrine. Tusind tak, Emma og Katrine. Det var så sødt af jer. Hold da op, hvor har I været ude at shoppe. Ja. Yeah. Og tusind tak, fordi I så med alle sammen. Så. Væk.